Skynd dig hen til vulkanen og befri Hugoline og ungerne. På strussen her skal det nok gå tjept, men pas på, at du ikke mister pusten på vejen. Hvis du er med, så løber vi lige på en struss. De kan huske, hvilken vej de skal sno sig ud. Hvor skal vi hen, du? Thank you.
Synes du ikke også, han bremser lige hårdt nok? Er du klar på at få lidt fart på? Så må vi hellere tage listeskoven på. Ikke engang en listetrold kan slippe forbi os. Der er et håndtag i hver de tre munde. Hør vi frihugget lignende af børnene, skal du vælge den rigtigt. Hvad er det, der vist helt hen i skoven, det her?